Velkommen til Lukasskolen, en kristen friskole, som ligger i Vejle. Er det noget for dig? Og her på Lukasskolen har vi masser af nye og spændende projekter. For eksempel har vi lige fået tilføjet 2 nye lokaler og en faglokale. Er det stadig noget for dig? Så har vi lige fået vores helt egen splinter nye hal, så vi kan lave sport i. Er det stadig noget for dig? På Lukasskolen har vi også masser af mulighed for at lære noget og prøve ting af. Er det stadig noget for dig? Og så har vi fysik. Så er der jo også hjemkundskab. Der har vi også en masse musik, du kan prøve. Så er der jo også biblioteket. Se mere på www.lukasskolen.dk.